Hallo? Er her nogen? Kan du høre mig? Mit navn er Alma. Jeg er 15 år. 4 måneder. 2 uger, 3 dage. 15 minutter. Og 53 sekunder. Jeg havde det ikke godt på skolen. Jeg blev mobbet. Og en dag blev jeg skubbet ned ad trappen. Det var efter skole, og det var en af de andre elever, som skubbede. Og jeg landede på nakken. De andre elever var bange til at starte med, og så det hele endte med, at de begravede mig under kastanjetræet. Jeg har fået min hævn, men jeg kan stadig ikke finde fred. Jeg har jo hele tiden været en sjæl, men det var lidt ligesom sådan en flydende overgang. Jeg forlod min krop i stilhed, og det var en rimelig rolig proces. Der var ingen smerte. Og så jeg mig selv op fra. Jeg så, hvordan de forskrinte af mig, og så fandt de ud af, at jeg var død. Så jeg deres fortvivlelse, hvordan de begravede mig under kastanjetræet. Altså, det var ikke ligesom om jeg så tingene, det var mere noget jeg følte. Jeg ser ikke tingene med øjne. Jeg føler tingene. Og ser billeder på en anden måde, end jeg gjorde i menneskekroppen. Jeg ser anderledes på min sjæl. Lige nu er det ligesom om der er et lys over mig, fyldt med glæde og tryghed. Det var meget klart i starten. Men det er ligesom om jeg ikke kan komme igennem. Jeg kan ikke komme derop. Det er umuligt for mig. Der er en barriere. Og den føles så tynd, men alligevel er den så tyk. Vil du ikke nok hjælpe mig? Hjælp mig. Jeg var kristen, men jeg ved ikke, hvor religiøs jeg i virkeligheden var. Og ja, der er andre af min slags, men vi er alle bundet til et sted her på jorden. Det er ikke ligesom om, at vi kan bevæge os frit over hele verden. Og det er sjældent, der er bundet flere af vores slags på et sted. Her, hvor jeg er nu, har ingen at kommunikere med. Både ja og nej. Vi kan ikke kommunikere, men vi har nogle få kræfter, vi kan bruge til at flytte ting og vælte ting med osv. For at gøre mennesker opmærksom på, at vi altså eksisterer. I hvert fald ikke for at gøre nogen bange. Kun når vi keder os. For det kan virkelig være kedeligt. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg føler mig fortabt. Men alting vi gør for at få opmærksomhed, det er ikke noget vi gør for at være onde. Jeg gør det i hvert fald ikke. Jeg gør det for at få hjælp. Jeg vil gerne væk herfra. Jeg hører ikke til her. Jeg skal videre.